Al-Akbar! Al-Akbar! Det er der her. Al-Akbar! En, hvor mange folk har du? Jeg har 6 mand inklusive mig. Det er modtaget, selvom I kan sidde oppe i helvede. Det er modtaget, vi prøver at helvede. 6 er med i fald. Diko? Ja? Var det kanal 31, vi skulle være på? 32. Nå for fanden. Så I kan bare trykke numpad 2, så skifter den automatisk til. Ej, en svar. Ja, dreng. Yes. Døde du? Nej. Du skal prøve at undersøge, om det også virker, når du dør. Okay. Se, om vi finder ham sammen igen. Jeg er på vej tilbage til basen, så... Hvad med i basen? Aner ikke, jeg fik bare at vide, at jeg skulle tilbage. Du bevæger dig over i mit område. Gentager, du bevæger dig over i mit område. Pas på blyden. Gentag snart. Det er mod.
ind i bygningen. Jeg er nede. Jeg er død. Hvid sørger for at trække over til rød. De er på skide. Er der nogen, der har noget smoke? Nå, skal vi ikke bruge lige nu? Ja. Jeg er letter. Den virker fint. Fuck, mand, jeg kom til at fejle. Fejlede du? Ja. Kom til at skyde ind. 6-5 skift. Hey, du må gerne skyde mig. Skyd mig. Det må du gerne. Tak. Sådan, det virker ikke. For... det får jeg lige, Hvad er den anden hedder? Det er ekstra kig på at skyde. Hvad virker ikke, S? Jeg røg ned i basen. Heldigvis så var der en af vores, der lige er spawnet dernede. Måske skal vi hente ham. Der lige spawner en dernede. Det var ham, jeg kom til at skyde. Så. Sidder du og skyder folk også? Jamen, jeg har hijacket. Og så kom jeg, så lige pludselig stod jeg bare lige oven i hovedet på ham, Monson. Så kom jeg til at skyde ham, det var ikke mit. Ja, men dør på et skud. Skal vi bare gå ind? Skal vi bare gå ind? Kan det overhovedet være der? Mange en af gangen, Ellers prøv at se om du kan teleporte Ace. Ja, nej, han teleporter bare ret. Så. Jeg tror helikopteren forsvandt. Han er bare op ind. Der er nogle pladser tilbage. Der er tre tilbage, så. To pladser tilbage. To pladser tilbage. Jeg har taget den sidste nu. Ja. Ace teleporter, du er meget op, og jeg er op. Yes. Go. Ja, lidt op. En, to, en, to, alfa. Ja, der er 7 kilometer til vi er derovre, så det tager lidt tid. En, to, en, to, alfa. Vest på som 1-1, så vi kommer ind i samme dødshold en gang til. Jeg foretrækker, at I kunne trække nord op til os. Vi vil gerne kunne have vores høje flanke sikret ud i det åbne skib. Det er 1-1, alfa. Det må tage ikke til grund. Problemet er, at den stilling her, I kommer ned fra et hul, og så bliver I siddende dernede. Det var det, vi døde af sit skyld. Det må tage, vi trækker op til ham. Der er noget nok, hvis I kigger på kort, så er jeg tager en ny rute, vi er fået i tegn og sætter os på den sted. Springer forbi 1-1, og så fører igen. 1-2, det modtager. En 5 her, 1-2, vi har følge med en fjende, han er adkendt. 1-2 i stilling. Det er en modtaget 1-2. er du her? Ja, ja. Hvad betyder det, når de er sløret? Men det gjorde den så også, kan man sige, på toren, så... Der er enten artillerimorter eller granatnedslag. Det er modtaget en ting. Det er lignet en granatskift. Nu
Kig de på en ID, eller hvad? ID, men jeg satte den til at springe på 20 meter der, fordi de gør det. Jeg har indsigt på S6 til. Jeg tænker mere, at det er CMG, som mange andre ikke har bedre af min gruppe, der er E2. Det ser jeg med en hel del af noget byen. Vi går i gang med afsøg. Det er motor, hvor det tænker jeg nærmest. Ind i et indhak lige ved første gruppeskift. Det er motoren. Ind i de skal lige fast, hvor I har et TMG spottet fra et sæt fra 600 skift. Det er den sted nærmere, ja. Det er modtaget af selv. Det er modtaget af den bevæbnet og i aktionsskift. Det er modtaget. 6-5, den kører ind i byen nu mod grønt røg. Åh, det er godt. Vinde. Ja, ind, ja. Yes. Hvad er Ace? Er du her? Ja, jeg er her. Og jeg synes bare ikke, du sagde noget. Begynd at blive bange. Jeg er nu. En, to, har en. En, to. Er I klar til at springe over? Vi har allerede et hold over. Vi springer om 10 sekunder skift. Det er modtaget i hold. Til information har vi nedkæmpet en mand ind i en by. Hvor tæt på byen kan flyve her, Johnny, Ace? Ja. En af en to. Vi er over. Du kan flyve på sydsiden af byen eller andet. Du kan finde en clearing der. Allahakbar! Allahakbar! Det er der her. Allahakbar!